Kloakservice er noget, man overlader til professionelle. Holst Kloakservice tilbyder industrirenovation og kloakservice og alt, hvad der dertil hører. Vi er et velrenommeret familieejet firma, og i år kan vi fejre vores 50-års jubilæum. Vi har en meget stabil stab af veluddannede og erfarne medarbejdere, som ved, hvad et hurtigt og korrekt veludført arbejde betyder for vores kunder. Kontakt Holst Kloakservice i dag, så finder vi ud af, hvordan vi bedst kan hjælpe dig. Holst Kloakservice. Vi kommer overalt.